Men før jeg kan lade robotplæneklipperen klippe græsplænen, skal jeg stadig fjerne alt, der kan forstyrre den. Såsom haveslanger, haveredskaber, børnelegetøj, bolde og alle andre forhindringer. Sæt så robotplæneklipperen i ladestationen. Alle de nødvendige indstillinger klares hurtigt med startguiden. Det er nemt for alle og enhver, selv indstillingen af klippeprogrammet. Hvis du vil, kan du indstille robotplæneklipperen til nøjagtigt at imødekomme dine behov. Nærmere oplysninger om dette findes i brugervejledningen. Først skal du indstille klippehøjden til 5, så klipperen ikke beskadiger kablerne, så længe de ikke er dækket af græs. Sæt derefter klippehøjden ned efter et par dage. Forresten kontrollerer robotplæneklipperen igen, om alt er gjort korrekt inden den første klipning. For at gøre dette, kalibrerer den guidekablet selv, kører til enden af kablet og starter så automatisk. Derefter skal du selv kontrollere robotplæneklipperen. Finder den selv tilbage til ladestationen? For at gøre dette, skal du placere den omkring 3 meter væk fra guidekablet i retning af guidekablet. Tryk derefter på tilstandsknappen og vælg Parker. Start. Robotplæneklipperen følger guidekablet til ladestationen. Ja, alt ser fint ud! Ikke desto mindre bør der holdes øje med robotplæneklipperen til at starte med, og kablet justeres, hvis nødvendigt.